Godmorgen guys, og velkommen til den her video. Ej, nu ligger vi i land. Sagen er den, at jeg er simpelthen på et krydstogtskib lige nu. Hvis I har fulgt med på Instagram, så ved I det måske godt. Så derfor skal jeg altså også lige nævne, at den her video den er reklame. Og det er fordi, at jeg er blevet inviteret herhen, så det er sådan en sponsoreret tur. Men jeg er ikke blevet bedt om at lave den her video. Det gør jeg bare, fordi jeg synes, det er sjovt, og jeg elsker at vlogge. Oh my god, vi har sejlet hele natten. Vi kom til Rom i går, og ja, så har vi som sagt sejlet hele natten. Og nu ligger vi til. Jeg så bare min udsigt, ikke var hav længere. Hvad? Ej, hvor ser det vildt ud. Jeg skal simpelthen være på krydstogtskib her i en uge. Jeg har aldrig prøvet sådan noget her før, så det bliver så sjovt. Og Emilie Britting, I altså kender hende nok, er med. Hun bor derinde. Nå, men hvad er klokken overhovedet? Klokken den er lige ved at være 7:30. Jeg var op ret tidligt. Ej, hvor er det sindssygt det her. Det ser for sygt ud det her. Fedt, så ankommer man lige til Savona. Ej, pænt. Ej, hvor er det flot. Men i dag bliver det 18 grader, og jeg tænker, at jeg tager det her på. Okay, jeg skal ikke lige have de her klipklapper på. Men jeg har bare nogle lange bukser, og så sådan en top her. Og så tager jeg sådan en læderjakke på. Vi skal også noget at spise morgenmad her om lidt, men altså, det bliver så fedt. Og I skal bare glæde jer til at komme med og... Jeg kommer til at vlogge this tour. Jeg synes, det er lol, fordi at man bliver ligesom bare transporteret rundt. Så lige nu, der er vi bare lige i Italien. Og jeg skal bare være her en hel uge. Og det er vitterligt et hotelværelse. Og jeg har også en bad og toilet og sådan noget der. I nat, der stormede det. Det var så creepy, fordi at det gyngede virkelig. Og det er en kæmpe, altså det er en kæmpe skib, det her. Så det gyngede virkelig, og man kunne bare høre vinden og bølgerne og... Men jeg sov bare her, og så var det heldigt, at min kæreste var vågen på den anden side af jorden. Så han beroligede mig lige. Ej, det var ikke så slemt. Det var bare sådan lidt... Men yes, it's gonna be a good day. Emilie Britting. She's back again. Vi bor på deck 11, så vi står lige og venter på en elevator. Så skal vi ned og have noget morgenmad. Vi lige tager noget morgenmad, men vi har lidt travlt. Vi har 3 minutter til at spise det. Shit. Klokken den er 8:03, og vi står lige ved sådan en bar. Altså, de sagde, vi skulle møde 7:45, men jeg tror, der er lidt sådan en forskel på, hvornår man møder. Sådan, de skriver noget, men så er det fordi, så har man god tid. Jeg ved det ikke. De sagde også, hvad tid vi skulle mødes i, hvad? Ja, ja. For 10 minutter siden. Altså, vidt og lidt som, ja. Men nu står vi altså ved en bar, og måske vi lige tager noget drik eller et eller andet. En cocktail eller noget. Ja! Klink ud af maven. Klokken den er 8:30, og vi sidder i bussen. Det er ret sjovt at tænke på, at vi bare sådan er i Italien. Her sidder Emily. Og så kører vi bare rundt her i Savona. Og i dag skal vi simpelthen lidt nogle forskellige steder. Jeg tror, vi skal hen til sådan en village, som de siger, vildt flot og stor. Og så skal vi også lære at lave vores egen pesto. Eller bare spise den. Jeg ved det ikke, jeg er lidt tvivl. Ja, det bliver spændende. Rundt i en lille italiensk by, der hedder Savona nu, og der er kommet virkelig mange mennesker lige pludselig. Det er som om, den er sådan lidt turistet, men den er seriøst hyggelig og flot, og sådan, jeg føler, jeg er på et filmsæt, fordi det er så sådan surrealistisk. Vil du lave status? Status er, at vi har fået guided tour af Mamma Mia. Nu har vi 40 minutters fri leg, og så skal vi med bussen bagefter, og så skal vi hen til det der pestoland. Ja. Yeah. Et eller andet. Ja. Vi har i hvert fald 40 minutter nu, hvor vi sådan lidt kan gøre, hvad vi vil. Så jeg tænker egentlig, vi finder et eller andet sted lige at sætte os og få et eller andet drik. Emilie vil gerne have en kaffe. Jeg drikker dog ikke kaffe, men lad os nu se, hvad de har. Nu har jeg fået sådan en varm kakao her, og Emilie har fået et glas varm mælk. Det er lidt svært at forstå hinanden her, fordi de kan sådan slet ikke engelsk, altså overhovedet. Og vi kan jo overhovedet ikke italiensk, så man prøver sig lidt frem. Den her ser til gengæld virkelig god ud. Den ser helt tyk ud. Varm. Mm. Og det er sådan, vi prøver lige at lære de der sådan helt basic ting. Buongiorno, uno, chocolata. Si er yes, og no, no. Okay, det er si og no, ja. Buongiorno, good morning. Buongiorno. Ej, hvor sjovt. Var det nede for tasken? Vi skal ind og lave pesto nu. Men det er ikke her, det er fra. Jeg googlede det. Nå. Hvad? Okay. Thank you. Wow. Hello. Buongiorno. Wow, beautiful. Wow. Jeg ved ikke, om vi kommer til en middelalderby eller sådan.
Oggi farete un viaggio tra i principali. Contraddistingue questo se voi utilizzate. Se vi rifosno un bel hair, it's not like that. No, it's like this. Skal jeg prøve at lave det? Ja. Skål. Rødkugler. Skål. Det er helt unikket. Nej, smager det her. Det her, det er godt brød. Og så din pølse. I love pølse. Rubens pølse. Sjov er, Emilie og min kæreste er vitterligt venner. Altså, de gode venner. Barndomsvenner. Barndomsvenner. Men, altså, det er så sjovt. Miss you guys. Firkantet scramble eggs. Ja, firkantet scramble eggs. Er det ikke rigtigt? Så har vi fået en ægte italiensk pasta pesto. Er den god? Grazie mille. 100% homemade italiensk pasta pesto. It just makes a huge difference. Yeah. In the morning? Yeah. Jeg kommer tilbage til Savona by, og lige nu der befinder vi os på sådan en havn, så den er virkelig flot. I kan lige se den her i baggrunden. Det er så dejligt, og altså, ja, er det 20 grader eller sådan nu? Ja, altså der står 25 skilt. Det er 25 grader på sådan et ej, men det tror jeg. For der måske jeg skal, men jeg tror det er sådan 25 grader i bagende sol. Ja. Der er virkelig stemning her, så er man i Italien. Så er der lige sådan et stort pariserhjul der. Ej, og en havfrue. Har du set det? En lille havfrue. Sjovt. Der ligger sgu en havfrue. Ude. Sagen er den, at klokken den er simpelthen blevet 6, og vi har været tilbage her på skibet, og vi har slappet af, og vi har, ja, der er ikke lige sket det store. Men nu skal vi simpelthen hen til en bar, fordi vi skal mødes med sådan dem, der har arrangeret den her tur. Fordi at vi skal have aftensmad. Altså det her skib, det er så stort. Der går tjener rundt over det hele, der er siddepladser over det hele, og der er butikker, aktiviteter, restauranter, og vi kan slet ikke finde rundt. Men vi ankom i går, og sådan, vi er ved at finde lidt rundt, but yes. Skål. Jeg elsker, at vi begynder at lave de surer. Ja, det er bedre end pap. Vi står lige også for os en Aperol. Og det her skib, det er simpelthen lige sat sig selv i sejl, så nu sejler vi simpelthen. Sæt sig selv i sejl. Ja, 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 man kan godt se det rykker sig. Og se byen derovre, der kommer lidt mere by. Det var her, vi sejlede ind i morges, mm-hmm. Men så yeah. Det bare. Ja, det flytter sig. Altså, nu tror jeg altid, at landet rykker sig lidt. Fordi at, hvad hedder det, Danmark er jo også smeltet sammen. Vi har spist aftensmad, men jeg glemte at filme det, fordi vi havde lige en deep talk. Getting to know each other. Yes. Nu sidder vi i en bar, i en jazzbar, og der er vildt live jazzband lige foran os. Det ser vildt sejt ud. Og vi får en, hvad hedder du? Amaretto Sour. Amaretto Sour. Jeg drak det sygt meget på Cypern. Vi er gået op på skibet sådan øverst, altså vi har vandrutsjebanerne sådan her bagved, som vi by the way skal prøve. Ja, vi står på sådan en skyline eller sådan, ja, ja, sådan en skybro-agtig. Men det der, det er, der er bælmørkt. Vi kan kun se stjerner, vi kan ikke se noget vand, vi kan ikke se noget jord, vi kan ikke se noget, det er bare mørkt. Så det ligner, at vi er oppe i jord, altså oppe ja. I rummet. Ligner vi, så vi prøver at se, det ligner vildt, at vi er i rummet. Altså den her vandrutsjebane, ja tak, den skal jeg virkelig prøve. Emilie har en sej app, hvad hedder den? Jamen den hedder Skyview Light. Og når man kigger herhen er Mars for eksempel. Nej, hvor fanden var det Mars var? Derover. Her er Mars. Vi har fundet og sådan, Mars. Tit så går jeg hjemme i København og så kigger jeg, så kan jeg se en varm planet og så er jeg sådan okay, jeg tager den lige på Skyview. Og så er det en eller anden planet man kender. Og så er det Mars. Ej, det er en så god app. I dag er det søndag den 12. marts, og vi befinder os lige nu i Marseille. Vi har sejlet hen over natten, så nu er vi ligesom landet i Marseille havn. Marseille, det er en by i Frankrig, faktisk næststørste by, og ja, overvej hvor stor den er. Mm-hmm. I dag har vi sådan free time, så vi kan bare sådan gøre, hvad vi vil-agtigt, og vi tænker da, at vi skal af skibet her og se Marseille, så følg med, og se en god, hyggelig dag i Marseille. Det ser meget sommer ud, den der. Ja, vi er lige gået af skibet, og I kan lige se det her med baggrunden, altså det er huge, det er kæmpe. Costa Smeralda. Wow. Er det sådan en bus der? Vi skal i hvert fald ind til Marseille Town, så vi skal lige med en bus. Men der kører sådan busser hele tiden, så det er luksus. Nu er vi kommet til Marseille, og det er luksusvejr. Sådan, jeg går bare i t-shirt og bukser. Altså, det er seriøst varmt. Har du det godt så? Jo, varmt. Vi går på sådan en plads her, og der er faktisk ret mange mennesker. Klokken, den er også kun lidt i 11 eller sådan noget, så vi har masser af tid. Jeg ved, hvorfor der er alle de der splash, altså sådan, om nogen har været sure. Nå ja. Og kan jeg tænke på det? Ja. Ej gud ja. Der er bike lane her. Ej, nå.
vi har lige sat os på sådan en lille udendørs café, og det er sådan ret sted, og det er sådan... Jeg kender det der. Og det er sådan ret fedt sted, vi sådan lige har fundet. Vi gik bare sådan op, fordi det så lidt sejt ud. Det er sådan fyldt med graffiti og folk, der sidder og ryger joints og... Ja, men også bare helt normale mennesker, altså der bare sidder. Det er derinde, vi får vores ting fra. Vi har lige bestilt nogle forskellige ting. Og så ser det bare sådan her ud. Altså, det er virkelig sådan en vibe. Ja, så den her plads. Og Emilia blogger også. Link in description. Jeg kan ikke lide kaffe, så det bliver så til en varm chokolade. Det smager altså også godt. Det bliver bare hele din blog. Det bliver bare til en varm chokolade. Ja, den ser så god ud. Den ser virkelig god ud. Nu skal vi strode. Can I try the... tilbage på skibet, og vi har lige været inde og få os noget snack i buffeten. Nej, ikke lige nu. Men sådan lidt tapas inspireret af noget ananas. Ja. Det var lige, hvad jeg havde lyst til. Og det her, det er vores udsigt. Nej, ikke igen. Du må censurere den, hvis du skal have det med. Det lover jeg. Nå, men vi sejler i hvert fald nu. Vi sejler væk fra Frankrigs kyst, og jeg har opdateret det helt på min Instagram. Har du også lagt det ud? Nej, er det ikke, tror du ikke, det er okay? Jo. Fuck it! Fuck! Det var det, der skete i nat. Yeah. Men altså, ja, så nu sejler vi. I kan lige se det her. Der har lige været virkelig flot solnedgang derovre. Men vi er faktisk bare i Emilias kabine, og vi sidder faktisk og ser konspirationsteorier. Og så skal vi nok også have noget aftensmad på et tidspunkt. Og vi kan vælge mellem sushi eller pizza. Vi har fået sådan nogle vouchers. Så vi hygger egentlig bare, og i morgen, der lander vi i Barcelona. Og jeg har faktisk også booket massage til i morgen klokken 8, så det bliver mega luksus. Jeg skal faktisk være der 7:45, men jeg skal være der en kvarter før. Klokken den er blevet lidt over 8, og vi har sat os ned til sådan et sushi-sted. Der er nemlig en sushi-restaurant her på skibet, og vi sidder med sådan en udsigt ud til scenen. Og så er der sådan et show på fjernsynet, vi lige ser det her. Vi har nemlig fået sådan en voucher til sådan noget all-you-can-eat-sushi, så det tænkte vi, at vi gerne ville på i dag. Vi har fået sushi nu, og det er det her bræt på sådan en båd. Det ser ret sejt ud. Der er mango derinde i. Krabbe og mango og agurk og noget, et eller andet mayo ovenpå. Så der er åbenbart banko, eller bingo banko, så det skal vi gøre nu. Oh, 71. Ja, den er jeg. Og det er på en række. Godt. Så. Yes! Det er også på den række. Sesinga. Jeg føler lidt, jeg vinder. Ja, så gør du det. Der var to, der vandt en række, så nu spiller vi fuld plade. Jeg mangler tre. Jeg mangler kun tre her. Nu gør du også. Same, jeg her. Jeg har nummer 30, hvad det kommer nu. Ja, det er du mangler. Ej, hvor det spiser til. Mangler to. Same. Man kan vinde sådan 600 euro eller sådan noget. Nej! Oh my god, I was missing one. Ej. Altså, jeg synes, det er ret lol at tænke på, at vi bare sådan er ude på havet. Vi er midt ude på ingenting, og så er vi inde i sådan et skib. Klokken den er simpelthen 20 minutter over 7. Jeg har bestilt en massage her til om morgenen, så jeg skulle lige stå op. Men hold kæft, jeg har sovet godt. Jeg har seriøst sovet som en drøm. Sådan, jeg har bare sovet 8 timer her. Men det er også fordi skibet har bare været sådan helt stille i nat. Jeg føler sådan bare, at man er blevet vugget lidt sådan på en god måde. Eller jeg kan faktisk ikke engang, jeg har ikke engang kunne mærke det. Men I skal lige se min udsigt, fordi nu sejler vi simpelthen i havn til Spanien. Vi skal nemlig til Barcelona nu. Ej, det er sådan et sted, jeg ville ønske at være med min kæreste lige nu. Men overvej lige det her. Der er sådan helt vådt herude. Men det er altså ikke fordi, det har regnet. Jeg tror, det er sådan... Jeg tror vitterligt, det dråber for havet. Men overvej lige min udsigt lige nu. Ej, hvor er det dog pænt. Det var sådan en stille morgen. Og derhen, der har vi så Spanien. Det er for vildt det her. Altså, jeg tror ikke, jeg fatter sådan helt... Emilia! Kan du høre mig? Kan du høre mig snakke? Nej. Nå, okay. Emilie er også vågnet. Emilie er vågnet.
Jeg har fået massage, og det var virkelig, virkelig godt. Jeg ved ikke, han gav mig ekstra tid. Ja. Og så sagde han alt muligt med, at han gerne ville give mig den gratis. Yeah. Men hvis han kunne, men det kunne han ikke. Og så ville han gerne have, at jeg kom igen. Så det gør du. Men vi sidder lige og får os noget morgenmad. Og vi ankommer til Barcelona nu. Nu er vi inde i havnen, så vi har bare lige få spist. Jeg er lige kommet tilbage på værelset nu, og jeg skal lige hoppe i bad. Klokken den er blevet 10, og så skal vi egentlig bare efter ud og opleve Barcelona. I kan lige se min udsigt nu her. Det er bare en masse containere. Vi skal med sådan en shufflebus ind til sådan selve Barca. By the way, jeg fik sådan lidt farve i går. Jeg føler seriøst ikke, min hud nogensinde har været pænere, end den er lige nu. Iso Queen. Okay, så jeg er lige kommet ud af badet, og jeg svæver, at den her balsam spray, den er seriøst så god. Man kan få den i normal, og den gør bare, at ens hår virkelig nemt bliver redt ud, og den gør også bare håret virkelig blødt. Så det er luksus. Skud ud til min veninde Aya for at give mig det tip. Jeg har faktisk gået uden makeup alle de her dage, men jeg tænker, at jeg lige vil lægge sådan en let makeup. Nu er vi jo i Barcelona. Og så skal Emilie og jeg ind mod byen. Vi er i bussen nu på vej ind mod Barcelona by, og det bliver spændende. Jeg glæder mig til at se det. Emilie har været der før, så hun kommer til at være min tourguide. Vi er kommet til Barcelona nu. Ej, og det er så dejligt vejr, og der er bare palmer over det hele. Og folk snakker virkelig meget til os. Yeah. Det er så rart. Altså måden, vi har været i Italien, Frankrig og Spanien på 3 dage. Jeg hader, når jeg tager et forkert tøjvalg. Det værste. I said it. Men sådan, de lokale her har stadig sådan lidt dunjakke og sådan noget på. It's gonna be a good day. Når jeg kommer hjem, så skal jeg bestille billetter til Australien, fordi jeg tager sgu lige derhen igen. Det glæder jeg mig selv. I'm a very happy girl. Er det tandaftryk så? Vi har bestilt 2 glas sangria. Jeg tror, det er første gang, Louise skal smage det. Ja. Og så har vi købt noget Iberienham. Ja. Burrata med mango. Ja. Og cæsarsalat. Ja. Og lidt vand. Og på denne flotte plaza. Det er live lige nu. Barcelona er en skateby. Er det det? Skater, ja. Nu fik du espresso shot. Oh, gør jeg ikke. Ej, sangria. Hold da fest. Oh my god, it's a ball. Wow. Jeg synes, du ikke gider have jer din tourguide. Nej, men det må du gerne være. Og så guide er du altid. Nej, nej, det er godt. Sangria for første gang. Har du smagt det? Ja, eller nej. Men jeg har ikke smagt det. Nu smager det. Det er lidt græs sangria, folk vil plejer. Det er en sådan tynd, sød rødvin. Ja. Hvad synes du? Jeg kan lide det. Ja. Det er bare sjovt, ikke? Så er der frugt i, og sådan, den hygger. Så er vi lige i Spanien i dag. Så har vi fået vores mad, og det ser seriøst så godt ud. Vi har fået noget cæsarsalat, noget burrata, og så noget brød med noget Iberian ham. Mums. Ja. Ej, det smager bare fløde. Det smager så godt. Vi har siddet på det der tog og fået noget mad. Vi sad der i lang tid, sådan 1,5 time eller så. To. Det var mega hyggeligt. Vi lærer virkelig hinanden at kende på den her tur. Vi er nogle hyggetrøjer. Ja. Jeg troede lige, jeg havde mistet min telefon, fordi jeg lægger den altid et specielt sted. Og det havde jeg ikke lige gjort. Jeg havde lagt den i en anden lomme i min taske. Så der var lige lidt panik. Men Emilie var på den og var sådan her, du går ned på toilettet, jeg tager herop, og jeg ringer til den. Ja, loyal løb. Ja, helt loyal. Vi er i gang med at finde en butik. Det var også meningen, vi skulle gå op til en kirke, mens jeg tænker. Det var også meningen, at vi skulle gå op til en kirke, men den ligger sådan 45 minutter væk, så det ville vi ikke helt kunne nå, fordi vores skib sejler ligesom igen. Desværre. Jeg vidste ikke, at Barcelona var sådan en masse små gader. Altså, det vidste jeg ikke, men det fandt jeg så ud af. Det er virkelig fedt. Vi har lige været inde i Zara, hvor jeg faktisk købte en jakke. Og vi var også inde i Brandy Melville, hvor jeg lige købte sådan en lille sød t-shirt. Jeg tager også min jakke på. Jeg føler sådan, at man kan style den ret godt. Og den var meget billigere her. Sådan i Danmark står den til 700 kroner online. Og her kunne jeg få den for sådan 500 eller andet, så det var vildt luksus.
Så vi er kommet tilbage på skibet, og vi har faktisk været her i noget tid. Og der er sådan rigtig mange containere lige der. Og det kæmpe containerskib. Hold da kæft. Altså, det er bare stort, det der. Det er på størrelse med det her, hvis ikke større. Jeg synes, det er så sjovt, det der med, at man bare bliver fragtet rundt. Jeg bor bare her, og så er jeg i forskellige byer. Så sejler de om natten, så man skal slet ikke rejse jo. Det er så underligt. Jeg lige satte os på deres italienske restaurant, og det er ret sjovt, der bare er sådan restauranter inde på deres skib, men det er der jo. Det er også et italiensk skib, så det er noget god pizza, tror vi. De står i hvert fald oppe i køkkenet og laver dejen og det hele. Hvad skal du have? Jeg skal have den, der hedder Quattro Stagiano, som er med ham, olives, artiskokker og mushrooms. Mm. Og vi er lige sejlet fra Barcelona, så lige nu der sejler vi, og så kan vi sådan se byen ude i det fjerne. Men ja, så har vi fået pizza. YouTuber nummer 2. Mums. Og Emilie. Og Emilie har bestilt den her. Mums. Den er vegan. Ja. Yeah. Det ser rigtig godt ud. Italian pizza. Mm. Ej, hvor god. Det er en italiensk pizza. Mm. Der får lidt salt. Den her. Ja. Men ja, den smager godt. Godmorgen guys, og velkommen til en ny dag. I dag er det tirsdag den 14. marts 2023, og lige nu der befinder vi os på Palma de Mallorca. Vi sejlede hen over natten, så ja, ny dag, nyt sted. Og jeg er lige vågnet her, og så er der bare en ny udsigt, kunne jeg se. Altså, skibet sejler virkelig stille. Jeg har slet ikke kunne mærke noget sådan i nat eller i aftes, mens det har sejlet. Men det kunne jeg godt nok første gang, eller første nat, vi sejlede. Der var det bare sådan en storm, sådan Hello. Palma de Mallorca. Ej, det bliver fedt. Og jeg tror simpelthen, vi skal ud at cykle, hvilket jo er mega genialt, fordi Emilia og jeg, vi er nogle københavnere. Vi sidder lige og får noget morgenmad, og ja, I kan lige se det her. Mops. Jeg tog sådan en, et eller andet berliner, tror jeg. Det synes jeg fucking godt. Jeg var lige prøve den. Jeg får ikke kærmer i hvert fald. Vi sidder i bussen, og vi er kommet med vores bus ind til Palma de Mallorca, hvor vi skal cykle rundt. Det er lidt spændende. Yeah. Og der er bare Palma, og ja, vi er stadig i Spanien. Så vi har fået vores cykler nu, og du ligner mig en hurtig hjælp. Mig? Ja. Jeg er en fucking hurtig hjælp. Ja, Scandinavian girls here. Nonnekloster, hvor vi står ved sådan en lidt sjov trak. Det er sådan nonner, hvor det er virkelig strict, så sådan de har offret hele deres liv til at være der, så vi må ikke se dem. Men man kan simpelthen købe nogle kager, som de laver af nogle æg, som de giver et eller andet mærke, for at de fik et godt ægteskab i fremtiden. Sådan noget. Den her lille nonnekage. Og jeg tror simpelthen, det er fordi, at man virkelig ikke må se de her nonner, at de er derinde bagved, at det er så anonymt. Det er sådan ret vildt. Vi har lige fået en chokoladekage også. Mm. Smager de der vaniljekranse-kage-dåser? Yeah. Bombastic side eye. Bombastic side eye. Hun er derinde. Det er så simpelthen sjovt. Mm-hmm. Vi har lige fået noget free time herinde i Palma, og vi er lidt inde i sådan midtbyen lige nu. Vi har lige bestilt to iskaffer, og Emilie siger, at den er god. Det er lækkert, det er altså cremet. Det skulle lade godt. Vi bad også om karamel sirup. Godt for det. Ja, det kan da godt nok. Jeg kan bare se, at du har en mælkeskum. Vi har været på cykeltur inde i Palma, og nu er vi faktisk med sådan en shuttlebus. Shufflebus. Så nu er vi på vej ind til byen sådan igen på ny-agtigt, fordi at, ja, vi skal have noget mad og sådan noget. Klokken den er 13.45. Det der ur går da fuldstændig forkert deroppe. Og jeg er sindssygt sulten. Vi skal virkelig have noget mad, når vi kommer derind. Og så skal vi bare lige gå sådan lidt rundt og hygge i Palma. Det er Mallorca. Palma mananana. Vi vil lave status. Vi har sat os på et italiano restaurant, og vi har fået cola, og det er fra flasker. Det er jeg glad for. Så ved vi, det er en cola. Ja. Og vi skal have pasta og pizza, og jeg lige mødt en sød tjener. Jeg snakkede lidt dansk. Ja, hvad sagde han til dig? Han sagde, har du det godt? Jeg er simpelthen blevet så sulten, vi begge to sådan der. Vi har brug for nogle kulhydrater. Ja. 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 Faktisk glemte det, eller? Ja, det tror jeg altså også. Wow. Buongiorno.
vi har fået spist noget mad, og de havde glemt vores ordre. Altså, det var totalt rest in peace, så vi sad der seriøst i en time og ventede på vores mad. Og vi var hundesultne, som sagt. Men nu har vi fået noget mad, og det røg hurtigt ned. Så kan man lidt igen. Ja, så igen. Men prøv at se den her bygning. Der er sådan nogle mannequiner ovenpå den. What? Men lige nu ligger vi bare lidt rundt i Palma. Det er virkelig hyggeligt her. Emilie sagde sådan, det var lidt ligesom Barcelona, bare lidt mere miniatyr. Ja, men på en fucking hyggelig måde. Ja. Der er så hyggeligt her. Og lidt mere ren måske faktisk også. Ja, så hun sagde også, der var clean, så tænkte jeg, hvad? Men det var der. Ja. Ej, frik hamster. Ej, kan jeg vise den? Ja, please. Det må du gøre. Han må ikke lige komme hjem. Og så har jeg lige taget hamster. Så har jeg fået nogle... Nej, jeg føler det. Du er en frækhamster. Og så siger jeg, at han er så sød. Det er seriøst hyggeligt, det her. Altså, prøv at bo deroppe. Cute. Nu skal vi op på skibet igen og prøve at se, hvor stort det er. Det er altså en helt kæmpe bygning i sig selv. Så vi ses Palma de Mallorca. Så klokken den er lidt i 6, og Emilie og jeg, vi er kommet hjem fra Palma, som I ved. Sagen er den, at vi simpelthen bare lige prøvede at gå op i sådan det vandland, der er. Fordi der er sådan lidt et vandland. Der er i hvert fald nogle vandrutsjebaner, som så mega vilde ud. Så vi gik egentlig bare derop sådan uden noget. Vi gik bare op sådan os selv i badetøj. Og så prøvede vi de her vandrutsjebaner, og de var så sjove. Altså Emilie og jeg, vi blev bare sådan to legebørn. Det var så grinerne, vi flækkede. Bare grin. I morgen, der skal vi ikke være på nogen by, der skal vi bare være ude på havet, hvilket bliver lidt lol, fordi sådan, så er det første gang, vi sådan kigger rundt, hvor vi sådan absolut ikke kan se noget landagtigt. Og det er faktisk fordi, at vi her klokken 18 begynder at sejle igen, og der sætter vi kurs mod Sicilien, altså Palermo. Det er den sydlige ø i Italien, så det tager lige lidt ekstra tid at komme derhen. Lige nu så har jeg lige været bad i aften, så er det noget med, at vi selv må bestemme aftensmad, og så er der også noget silent disco halløj, som vi gerne vil til. Så ja, jeg opdaterer bare. Jeg har fået lidt sol i krydderen. Klokken den er simpelthen 10 minutter over 8, og vi har ligget her hjemme hos Emilie i hendes seng. Hjemme hos Emilie! Så jeg vil sige, at mit hår, by the way. Cute. Like a dancer. Vi har siddet og set den der nye Netflix dokumentarserie om det der Malaysian Air MH370 fly. Fuck, det kan du huske. MH47 30.102. Det fly der forsvandt i 2014, man har virkelig aldrig fundet det. Den er virkelig creepy. Men sagen er den nu, at vi sidder og hører lidt musik, og vi sådan skal til at gøre os klar. I aften skal vi nemlig ned og spise på skibet, og så er der silent disco klokken 23.30. Faktisk ret sent. Altså det er jo sent. Ej, kan sådan lige starte pensionisten? Det er fordi pensionisten ikke skal med, tror jeg. Nå, no. Ja, men det vil vi lige få gjort, så vender jeg tilbage, når vi begge to er glam. 3, 2, 1. Ready? No one knows. Vi har fået gjort os klar nu, og vi skal egentlig bare op og spise. That is gonna be the next clip. Lotter! Lotter. Klokken er alligevel blevet sådan 9:30, og vi fandt lige en restaurant, der har åbent. Klokken 9:30? Ja, vi skal party i 23.30. Giver den nok på tid. Er du der sunshine? Der er først party om 2 timer. Good. Så nu har vi sat os ind på sådan en rigtig fin vinrestaurant. Ja, de har lagt det her i skødet på os. Så ravede han også lige der. Og så har vi simpelthen fået vin. Skål. Jeg sidder lige her med mig selv, fordi Emilie hun er lige hurtigt hoppet op på sit værelse for lige at tage en sushi-pille. Det gynger nemlig lidt her til aften. Jeg ved ikke, om der sådan kommer til at være en lille smule storm i nat, som der var første nat. Det gør ikke mig noget, men nogen så går det lidt i balancenaven, og derfor kan man godt få det lidt dårligt. Men vi har i hvert fald lige fået vores mad, og det vil lige vise jer. Vi har sådan bestilt 2 retter, som vi så sådan deler. Det her det er en ribeye, og det her det er noget... Eller vent, hvordan er det? Altså der er sådan nogle børn, der skriger, og deres forældre siger ikke noget til dem. Og de løber også herind og skriger på gulvet og sådan noget der. Og jeg tænker bare, hvad sker der? Men vi har i hvert fald fået... Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder? Det der knæveben. Og så har jeg også fået noget kartoffelmos med noget hvidløg. Mums. Vi har spist aftensmad, og nu står vi og kigger på sådan billeder, der er blevet taget af os, som man sådan kan logge ind og tjekke. Det er blevet taget lige, da vi kom. Det er meget sødt. Gynger det? Ja, jeg er lidt hovedpine. Nå, vi går ind og får nogle cocktails. Det er blevet ny dag i dag, og vi kom desværre ikke til silent disco eller noget i går, fordi Emilie fik det desværre lidt dårligt. Jo, men det kan man jo ikke gøre for. Nu har du det bedre. Har du det bedre nu? Lidt. Jeg er lidt sygt. Ja, det er faktisk ærgerligt, fordi det er sådan noget, der slet ikke går på mig på. By the way, vi er midt ude på Middelhavet nu, altså med vand
hele vejen rundt om os. Og vi har fået morgenmad på sengen. Det er så luksus. Ja, og nu smoser vi det her. Ja, vi er virkelig sultne. Så vi ses, efter vi lige har spist det her. Klokken den er 10:45, og vi er på vej op i spaen. Der ligger sådan en mega fed spa. Jeg har fået massage der, som sagt, for nogle dage siden. God, ja. Så vi er på vej op i den der spa, og det kommer jeg selvfølgelig også til at vise til jer, fordi at den er virkelig luksus. Og det, ja. Man skal bare op på 16. etage. Eller det er fucking flot. Ja. Vi har lige taget bikini på, og vi er kommet ind i spaen nu. Der er virkelig pænt derinde, og det er sjovt, man kan bare mærke, at vi er på et ski. Men vi er sådan en ny spag. Altså, der er næsten bølger i det her vand, fordi man er jo ude på havet. På dækket, og vi er kommet hjem fra spaen, vi har fået noget mad. Du går op i det der 300, det der? Ja, ja, ja. Nu har vi simpelthen gjort os klar, vi skulle have sådan et fælles billede med de andre sådan influencers her kl. 17, så nu står vi her, og vi er i sådan italienske søhav. Ja. I want to thank you really for nice job here. Oh, thank you. And I hope you like it. Yes, we love it. We love it. Vi har tullet lidt rundt og taget nogle billeder, og nu skal vi simpelthen få noget mad. Vi skal spise på en restaurant, der hedder Tainaki, eller sådan noget her, der ligger her på skibet. Vi kan jo ligesom ikke rigtig forlade det. Ja, vi skal mødes her 18:45 med de andre, og så skal vi... Der er sådan noget cooking show, tror jeg. Sådan, det kommer til at blive lavet sådan foran os og sådan noget der. Det bliver lidt sjovt. Og der er lille himmel udenfor. Der er så flot, altså. Prøv lige at vise det der billede. Og så blev det endnu mere crazy lige før at se det her. Men her er fornemmelse sådan noget. Nej, altså det ser hjernedødt ud. Pænt. Crazy. Nu sidder vi her på restauranten. Det ser rigtig spændende ud. Det er også en flot restaurant. Meget. Sådan asiatisk. Meget, altså virkelig flot. Ja. Vi har lige fået nogle edamamebønner. It's been my eight life of ice cream. Ice, ice, baby. Måden vi er på skibet. Måden vi får is på lige nu. Thank you. And I would like one the same with Nutella and strawberry. Fordi Emilie driller mig med, at jeg siger måden til alt. Sådan, måden vi lige har været her. Måden vi er på Middelhavet lige nu. Måden vi er i Italien. Jeg kan hente tjene en chok lige før. Ej, det var så sjovt. Det var sødt for mig. Det var ikke noget vilde. Vi var bare på vej ud mod udgangen, og så kommer jeg, så siger Emilie sådan, oh, thank you, it was very good. Og så står man og laver noget, så han gør sådan. I have a bomb. Så sprang han lidt. Luxus. I dag der er det torsdag den 16. marts 2023, og lige nu der befinder vi os i Sicilien, og det er i den by, der hedder Palermo, så vi er i Italien lige nu. Vi sejlede ind her cirka 7:15, tror jeg. Jeg sov til 7:45, nu er klokken 8:20, og Emilie står lige og venter på mig. Vi skal ud og have morgenmad nu. Vi skal nemlig mødes med de andre sådan, der er blåt vand, eller hvad? Er det bare mig? What? Fuck, hvor fedt. Der er lige kommet et eller andet kæmpe andet krydstogtskib også. Men nu er vi simpelthen i Italien. Ej, jeg glæder mig virkelig til at se Palermo. Og det der vand, altså sådan, jeg svæver, det er sådan tyrkist. Det er vildt tyrkist. Her vil jeg også gerne hen igen. Men lad os få hoppet ud til Emilie, fordi vi skal ned og have noget morgenmad. Nu er vi kommet på land her på Sicilien, og vi står egentlig bare lige alle sammen, fordi vi venter på en bus, vi skal med. Og så ved jeg slet ikke, hvad der kommer til at ske. Altså, det ved jeg heller ikke. Så lige se, der stod altså et eller andet i WhatsApp i går, to see Palermo and taste some local street food. Ja. Okay, så vi skal måske smage noget street food. Italiensk street food. Yeah. Vi fik heller ikke så meget morgenmad, fordi der var så mange mennesker. Sådan. Altså, det var... Altså, den buffet skal jeg prøve en gang til. Det var sådan en vildt, det kan jeg simpelthen ikke huske. Her er det igen sådan.
vores tourguide nu i ret lang tid. Vi er i hvert fald ret trætte. Klokken er 10 minutter i 1, og vi har lige sat os på en italiensk restaurant, fordi vi skulle have noget carbonara. Så det har vi bestilt, og nogle grandmas traditional meatballs. Det glæder vi også til at smage. Vi lige har bestilt en kold cola her, og så glæder vi os egentlig bare til, at maden kommer. Så vi får vores carbonara her. Den ser mega god ud. Og de her meatballs, som ser lidt lyse ud i sådan kød. Ligner dig. Ja, det ligner dig. Bon appetit. Ej, det er flot herude. Så flot. Så sejler vi igen. Nu er det om halsen igen. Du har en ært i halsen. Kommer det hver aften, eller hvad? Vi har taget tøj på. Eller, jeg har taget tøj på. Det har jeg også. Jeg har pænt no. på tøj. Sådan. Jeg skal faktisk lige fortælle jer noget, som jeg synes er ret fucked. Op. Jeg sidder lige og drikker en Aperol Spritz nede fra baren af. Jeg er ikke nøgen, jeg har altså sådan en her på. Nå, men det jeg skulle sige, det var, at der er en pige, der vidder lidt sådan fucker med mig lige nu. Så i november 2021, der blev der sat Justin Bieber billetter til salg, altså til hans koncert, der er her i Danmark. Som de fleste nok ved, så er koncerten aflyst, hvilket er mega nederen. Jeg græd seriøst lidt over det her forleden. Men da de her billetter, de blev sat til salg tilbage i november 2021, der var jeg altså i Paris. Der har jeg faktisk også en vlog derfra, den er mega sjov, hvis man har lyst til at se den igen. Og fordi jeg var i Paris, og der var sådan svigtende wifi og sådan noget der, så fik jeg desværre ikke billetter. Altså jeg nåede ikke at komme igennem ordentligt, så jeg nåede ikke at få nogen. Så jeg var sådan totalt hastende sådan, jeg skal have nogen-agtigt. Og så fandt jeg en pige, der solgte 2 billetter. Hun solgte mig så 2 billetter til 3.000 kroner. Det vil sige, at hver billet kostede 1.500. Og det var sædepladser, og sådan, det var okay sædepladser. Sådan, de var ved siden, men stadig sådan lidt langt bagved. Så jeg ved også godt, at hun har solgt mig til overpris, og det er faktisk ulovligt i Danmark. Nå, men hende og pigen, hun virkede mega sød, og sådan, altså, jeg købte den bare af hende, og hun var virkelig sød. Altså, jeg var virkelig sådan, jeg stolede virkelig på hende. Uden jeg havde bedt om det eller noget, så sendte hun mig også bare alle hendes oplysninger. Hun sendte mig billeder af hendes kørekort, altså hendes ID, og hun sendte mig hendes adresse, og hun sendte mig sådan alt, hvad jeg kunne vide om hende-agtigt. Og det var ikke noget, som sagt, jeg selv havde bedt om. Det var bare noget, hun sådan der var sådan, her, du får lige min informationer til, hvis nu der skulle være noget, eller sådan et eller andet. Så jeg stolede bare på hende sådan blindt, altså jeg stolede virkelig bare på hende, og sådan alt var helt fint. Og så her for 14 dages tid siden, der skrev jeg så til hende igen på Messenger, sådan en sød besked, hvor jeg var sådan, hey, det er mega ærgerligt, Justin har aflyst en koncert, men jeg vil som sagt gerne have mine 3.000 kroner tilbage, fordi koncerten er jo aflyst, og jeg købte de der billetter af dig. Så svarer hun mig ikke, og nu er der så gået så lang tid, så i dag, fordi at Emilie og jeg, vi sad og snakkede sammen, Emilie har nemlig også købt billetter, hendes Ticketmaster-penge er ligesom kommet ind, de kom ind i går, så jeg blev lige sådan rykke til hende her igen, fordi hun har jo 3.000 kroner af mine penge. Så jeg skriver så til hende sådan, hey, vil du ikke være sød og svare mig? Og så svarer hun mig så. Og det skal jo lige siges, at alle de her penge fra Ticketmaster er råd ind. Det vil sige, at hendes penge, som hun har brugt på billetterne, er jo også kommet tilbage på hendes konto. Så det er jo ikke, fordi hun ikke har pengene. Når hun skriver så sådan der til mig, hej, undskyld, jeg ikke fik svaret dig. Jeg giver desværre ikke penge tilbage, for ting jeg ser, jeg det er ked af. Sådan en rigtig mærkelig, lidt flabet besked, så skriver jeg sådan, det er jo ikke et stykke tøj, det er en koncertbillet, som du selv har fået pengene retur for. Selvfølgelig skal jeg have mine penge tilbage, sådan jeg kan vitterligt ikke se, hvorfor jeg ikke skulle have mine penge tilbage. Og så skriver hun til mig, det er da ikke en selvfølge, at man skal det, og så kommer hun med et eller andet, hun har fundet. Returret for online privatlån gælder i 14 dage, og der er langt over 14 dage siden, du købte dem. Jeg er ked af det, men der er ikke returret. Okay, søster. For det første, hvad for noget privatlån? Jeg har ikke taget noget privatlån, jeg har købt 2 koncertbilletter. For det andet, returret. Det er ikke en returret, fordi jeg har ikke fortrudt, altså det er fortrydelsesret. Jeg har ikke fortrudt, at jeg har købt billetter. Koncerten er aflyst. Vi alle sammen får penge retur. Så skriver jeg også til hende, at hun jo har fået penge tilbage fra Ticketmaster og alt det her, og det ikke handler om fortrydelsesret, da det er en koncert, som er blevet aflyst. Og så sender jeg så et screenshot af, at jeg har googlet mig frem til det her. Der står ligesom, at jeg har krav på at få det fulde beløb retur, hvis arrangementet bliver aflyst og billetten bliver refunderet. Og jeg jo køber af hende lige så meget, som hun køber på Ticketmaster, så jeg tænker også, at de samme regler gælder for mig. Og sådan, jeg ringede til min manager og ringede også til min mor, fordi jeg var sådan, jeg skulle lige høre, altså, er det mig, der er galt på den, eller er det hende? Og det er hende, der er galt på den. Ikke Emilie? Jo. Så skriver jeg også sådan der, at for det første, så er det forbudt i Danmark at videre sælge billetter til overpris, fordi det er jo tydeligt, at hun faktisk har gjort det til mig. Og for det andet, så skal man som køber altid sørge for at have sælgers kontaktoplysninger, og jeg har vitterligt alle hendes oplysninger. Og så fandt min mor ud af, at man via domstol.dk kan anlægge sådan en sag mod en sælger, der gør sådan noget her mod en. Det er fucked up, det her. Det er fucked up. Også fordi, jeg skrev også til hende, hvorfor kan du ikke bare være et ordentligt menneske og sende mig mine penge tilbage? Det er mine penge. Og det er jo ikke en ting, jeg har købt af dig. Det er jo ikke en trøje, jeg har fortrudt efter 1,5 år. Altså. Det er det, der er så mest. Hvis der er nogen, der har prøvet det samme som mig, så skriv til mig, fordi what the fuck. Jeg håber sgu, jeg har fået mine penge tilbage til den her tid. For det er 3.000 kroner. Altså, det er mange penge. Så jeg kan virkelig godt bruge 3.000 kroner. Hvad? Hun kunne sikkert også godt bruge 3.000 kroner. Ja, men ikke mine 3.000 kroner. Så kan man fucking få sin egen penge med. Nej.
Du har da retur domstolen. Hvad for noget privatlån? Jeg har ikke taget noget fucking privatlån, eller dig. Hvordan kan man ændre sig så meget? Hun var seriøst så sød, da jeg købte de der billetter. Hvordan kan man kigge sig selv i spejlet og tænke, jeg har det godt med mig selv? Altså lige nu, der føler hun har stjålet 3.000 kroner for mig. Altså... Folk er mærkelige. Noget helt andet. Vi var inde i Sephora, og de har Charlotte Tilbury her. Så Emilie fik mig til at købe den her foundation. Den er så flot. I hvert fald på Emilie og sådan, hvad jeg lige har lagt mærke til. Hov, finder jeg den forkert? Det er den her i hvert fald. Jeg har den i farven 3. Hvad? Jeg glæder mig sygt meget til at prøve den her. Jeg tænker, jeg tager den på i aften. Den er så god. Ej, du skal glæde dig. Ja, og så købte jeg sådan en her blush. Hver gang jeg får en messenger, så er jeg sådan der, tror det er hende. Jeg har også sendt det til mine veninder. De er sådan der helt sådan der. Yeah. Hvad fuck? Og mine forældre siger også bare sådan, de kan slet ikke se. Altså, selvfølgelig skulle jeg have mine penge tilbage. Altså, hvad for noget? Hvad er faktisk sweet, but psycho? Er det? Der er nogle personer i livet, ikke? De skal bare, altså... De skal sættes på. Skal vi gå derop, eller hvad? Ja, kom. Altså, wow. Det er flot. Nu er vi på toppen af skibet med verdens flotteste udsigt. Amen. Det kan jeg faktisk på kamera, hvor flot det er. Klokken den er blevet 19, og vi er på vej hen til et restaurant, hvor vi skal have spist mad. Jeg har også lige gjort mig lidt klar her. Er du hyttet? Tak. Så er det sidste aften. Yeah. Down feelings. Vi sidder inde på restauranten nu, og det hedder Meningino. Men vi har begge to bestilt en forret, som jeg ikke lige fik filmet. Og nu sidder vi og spiser bolognese, fordi det skulle vi også lige have. Nu bor vi i Italia. Den er også god. Og så får vi også dessert, som er sådan noget milk chocolate with whipped cream. Ja, men der står no sugar. Vi har fået den her kage til dessert. Den smager sådan af lavkage, og så er der ikke sukker i, men det smager faktisk sygt godt. Der er meget flødeskum på, synes jeg godt. Det smager godt. Emilia siger, hun elsker lavkage. Ja, det er virkelig bare det bedste. Vi er lige kommet op på værelset igen. Hele skibet gik rundt med hvidt tøj, så vi fandt ud af, at der var white party tonight. Så nu har jeg lige skiftet til noget white. Så ja, det er det her, jeg tager på. Og så skal vi egentlig bare ud af døren igen. Okay guys, så jeg er lige kommet ind på mit værelse, og vi har haft en syg kaos aften. Efter vi havde spist, så skulle vi mødes i receptionen kl. 21.30, fordi at alt det, som vi havde brugt penge på, som ikke var inkluderet i vores sponsorerede tur, det skulle vi betale for. Og jeg havde brugt penge på en massage, som sagt, penge på det der bingo. Vi spillede. Så det skulle jeg lige charges for. Også fordi, da vi så skulle betale, så siger de, at de ikke kan tage vores kort, fordi det er debit cards. Og vi har både Mastercard og Visa card, altså sådan et kreditkort, hvor der også står det der DK-mærke. Men de kunne simpelthen ikke tage nogen af the cards, fordi et eller andet, han forklarede mig alt muligt mærkeligt. Sådan noget med, at de skulle være sådan 100% sikre på, at de fik pengene og alt muligt. Jeg forstod det ikke helt. Så de kunne ikke tage vores kort, og vi var sådan... Det er de eneste kort, vi har. Sådan et visakort i Danmark, det er jo sådan, det har alle. Så sagde han, at vi skulle finde en, der kunne sådan, betale for os, og så skulle vi overføre til personen, men det er mega svært, når alle er fra forskellige lande. Der er jo ikke nogen, der bare lige har mobile pay eller et eller andet. Vi spurgte os, om vi bare kunne lave en bank transfer til dem, altså bare overføre via vores bank, men det kunne vi ikke, og sådan, vi kunne intet. Så det var mega besværligt. De var sådan, at de kan kun tage et credit card. Så vi har bare sådan der rådet rundt til receptionen og siddet og skulle snakke med forskellige personer og forklare alt muligt hvad. Og nu har vi fundet en russer, der gerne vil betale for os, og så skal vi lave en eller anden bank transfer, så nu har vi fået hende på WhatsApp. Det er lidt svært. Oven i købet, så vil hende der solgte mig Justin Bieber billetter fucking ikke betale mine penge tilbage. Altså hun gider ikke, og hun siger, at hun har, ja, hun venter svar fra en jurist, og jeg er bare sådan, prøv at høre her, de der 3.000 kroner, det er mine penge. Du har fået penge tilbage fra Ticketmaster, aka du skal også give mig penge tilbage. Sådan, du har vitterligt tjent 3.000 kroner på mig lige nu. Jeg forstår bare ikke, sådan, hvor er hendes menneskelighed. Og så begynder hun at fable om fortrydelsesret og sådan noget, hvor det bare sådan, det er ikke fortrydelsesret, det handler om. Det er ikke fordi, jeg står og har fortrudt, jeg har købt Justin Bieber billetter. Det er jo fordi, koncerten vitterligt er aflyst, og vi alle sammen har fået vores penge refunderet. Okay, du skal også give mig mine penge. Sådan, hun har ikke nogen ret til at beholde dem. Og hun er vitterligt 99, og sådan, altså hun er ikke en lille pige. Altså. Oh, sorry, jeg er bare sådan der virkelig frustreret lige nu.
I morgen skal vi være ude af vores cabin allerede klokken 8. Så jeg skal lige pakke, og så skal jeg egentlig også bare i seng. Ellers har det faktisk været en super hyggelig tur. Så derfor vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv vanddunk. Og det skal være dunk. Og så vil jeg bare lige sige tusind tak for det. Hvis du ikke abonnerer på min kanal allerede nu, så kan du gøre det. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!